Så nu er det blevet tid til, at vi starter, og Dilara, hun skal tage en skefuld kanel ind i munden. Ja. Du er sindssyg. Så er jeg nødt til at græde. Jeg filmer hende. Det er koldt. Okay, hvor var lige taget det uheldige hovedet på mig. Så. Hej, det er nok han at sige. Jo, jeg har ikke prøvet det derhjemme. Hej. Okay, hej. Sig hej. Skal jeg gøre det?